Hej, og velkommen til endnu en af vores Tape Connection videoer. Vi har fået de her hovedtelefoner fra Technics, som har det mundrette navn EAH-F70N. Ja, og vi har faktisk ikke haft dem pakket ud endnu, så de er spritnye, og vi har slet ikke haft mulighed for at lytte til dem. Jeg tænker, at jeg lige vil prøve at pakke dem ud, så vi kan prøve at se, hvad der er i kassen. Både af tilbehør og hovedtelefoner selvfølgelig. De ser rigtig spændende ud. Det er trådløse hovedtelefoner, som også kan bruges med kabel, og de er Hi-Res certificeret af Japan Audio Society, så de skal kunne levere minimum 40 kHz i opløsning. Men lad os prøve at få dem pakket ud og tage et kig på dem. Så super flot æske her. Brugermanual. Den er altid rar at have. Og så må alle herlighederne jo være i den her lille læder-etui. De er faktisk overraskende let. Det er jo lidt uventet. Den her farve, det er bronzefarven. Den fås i 3 forskellige farver. Bronze og sølv og sort. Her i bunden har man en tænd- og slukknap. Der er et USB-stik til opladning. Så er der på den anden kop indgang til kabel, så man kan bruge det med et almindeligt hovedtelefonkabel. Og så er der aktivering af støjreduktion. Der sidder en knap her. Og volumen, minus og plus. Der var noget tilbehør her, og det er måske noget kabelværk. Ja, der er et lille USB-kabel til opladning. Så er der et ganske almindeligt mini-jack-kabel, hvis man vil bruge dem med kabel. Og en flyadapter. Hvis man skal ud og flyve, så har de jo nogle gange de her lidt spøjs 2-pinde mini-jack. Men jo, som sagt, så ser de faktisk super lækre ud. Og meget let i det. Det er jo selvfølgelig altid rart. De her puder virker super lækre. Rigtig, rigtig bløde. Og der er god flex i dem også. Faktisk super lækkert design med gode detaljer. Lækker detalje med Technics logoet laser indgraveret her på koppen. Som sagt, så er de her Hi-Res certificeret, og det gælder faktisk både med kabel og via Bluetooth. Og til Bluetooth, der er faktisk kun 2 Bluetooth codecs, der understøtter Hi-Res overførsel, og det er LDAC og LDHC. Jeg tænker ikke, jeg vil komme super meget ind på det nu her. Jeg vil lige give dem her et døgn til at blive spillet til, så enheden lige kan blive motioneret lidt. Så jeg tror lige, jeg vil give dem 24 timer nu her, hvor jeg sidder og lytter lidt på dem, og så vender jeg tilbage og fortæller lidt mere om lytteoplevelsen og min generelle oplevelse af kvaliteten på de her hovedtelefoner. Nu har jeg så haft lejlighed til at prøve de her hovedtelefoner over en række timer, og jeg vil helt klart sige, at mit indtryk det er, at det er en rigtig, rigtig god hovedtelefon, så det er et meget, meget positivt indtryk, jeg har fået af dem. Lad os lige prøve at tage funktionaliteten i dem, fordi som sagt så er det en Bluetooth hovedtelefon, som også kan bruges med kabel, det vender jeg lige tilbage til. Men Bluetooth-funktionen er understøttet med både AAC, som er interessant for iPhone og iPad-brugere, og så understøtter den også aptX HD og LDAC, som er LDAC er et Hi-Res codec, som understøtter 24 bit 96 kHz, og det er ret interessant, fordi de her jo er Hi-Res certificeret og skal dermed kunne gengive minimum 40 kHz. De lyder godt, næsten uanset hvilken Bluetooth-kilde man bruger. Jeg har prøvet både med iPhone, så det er AAC, og det er altså komprimeret. Og så har jeg prøvet med en medieafspiller, som understøtter LDAC, og begge dele lyder rigtig godt, men man kan godt høre, at LDAC lige har en tand mere opløsning og overskud i båndbredde osv. Så hvis man har den mulighed, så er LDAC helt klart at foretrække, men dermed ikke sagt, at AAC ikke lyder godt på den.
De er udstyret med en mikrofon, så hvis man har dem tilsluttet til en telefon, så kan man også besvare opkald med dem. Og så har de faktisk en ret smart funktion, der gør, at når du tager hovedtelefonen af, så pauser den automatisk musikken. Og det synes jeg faktisk giver ret god mening, og det er ikke noget, jeg umiddelbart har set i andre trådløse hovedtelefoner. Det kan godt ske, at jeg tager fejl, men nu har jeg heller ikke set alle trådløse hovedtelefoner naturligvis. Som sagt, så fungerer de også med kabel. Og det har jeg selvfølgelig også prøvet, bare lige for at ligesom kunne lave sammenligning med den trådløse overførsel. Og jeg vil også sige, at med kabel, der bliver de altså bedre. Der bliver lige en tand mere krop på lyden og en lidt bedre detaljegrad. Det er selvfølgelig ikke altid, man kan bruge et kabel, men hvis man nu sidder og bruger dem derhjemme ved computeren for eksempel, så vil jeg anbefale, at man bruger kabel, i hvert fald hvis man går op i ren lydkvalitet. Bluetooth-funktionen er ret nem at bruge. Første gang man aktiverer dem, så holder man tænd-sluk-knappen herinde i 3 sekunder. Så kan man parre den med en mobiltelefon for eksempel. Hvis man vil parre den med endnu en enhed, så holder man den bare nede, når den er slukket, så holder man knappen nede i 5 sekunder, og så dukker den også op på en anden enhed. Så kan man skifte mellem dem på den måde. Støjreduktionen, den kan også aktiveres her på den her knap, og det er sådan en, man simpelthen bare går igennem ved at trykke flere gange. Der er 3 forskellige niveauer af støjreduktion. Støjreduktionen fungerer godt, det vil jeg sige. Hvis vi sammenligner med noget af det, der ligesom er referencen på markedet for hovedtelefoner med støjreduktion, så er de ikke lige så gode, eller lige så effektive, hvis man kan sige det sådan. Hvor referencen af hovedtelefonerne, de tager måske 100% støj, og så tager dem her måske 80%. Så de er lidt mindre effektive. Men der, hvor dem her de bare er markant bedre, det er på lydkvalitet. Ren lydkvalitet uden støjreduktion, der er de her bedre end referencen på markedet, uden at nævne dem. De fleste ved sikkert godt, hvad det er for en hovedtelefon, jeg snakker om. Men selv med støjreduktion, så er dem her markant bedre. Lydkvaliteten bliver ikke påvirket på samme måde, når man aktiverer støjreduktionen, som det gør på nogle af de andre hovedtelefoner, der har støjreduktion. Og det er altså super positivt, at man ikke skal gå på kompromis og sidde og lytte på noget, der lyder som om det er indspillet i en dåse eller et eller andet. Det er frygteligt. Så hvis man kan leve med, at støjreduktionen den er lidt mindre effektiv og sætter pris på meget høj lydkvalitet, så er det her altså vejen frem. Så lad mig lige slå et sidste slag for lydkvaliteten i de her hovedtelefoner, fordi den er altså rigtig god. Der hvor vi desværre tit ser, at både trådløse hovedtelefoner, men også trådløst med støjreduktion, de fejler lidt, det er simpelthen på lydkvaliteten. Og det er sikkert fordi, at det koster så meget at lave de her støjreduktionskredsløb og trådløs kredsløb, at man lader lydkvaliteten falde lidt i baggrunden, og det synes jeg er super ærgerligt. Men på dem her, der ser det ikke ud til at være tilfældet. De lyder super godt, og de lyder faktisk som en hovedtelefon i den her prisklasse burde gøre. Så hvis du er i nærheden af vores butik på Europaplads 6 i Aarhus, så kom selv ind og få et lyt på dem. Og du kan selvfølgelig sammenligne med en række andre hovedtelefoner, vi har i alle mulige prisklasser og kvaliteter. Indtil da er der ikke så meget andet at sige, end at jeg håber, du vil abonnere på vores kanal, så du ser alle de videoer, vi laver. Det er ikke fordi, at vi får lavet sindssygt mange. Vi forsøger at få lavet så mange som muligt, men det er en meget tidskrævende proces med at optage og redigere osv. Så der kan godt lige gå lidt tid imellem, men vi synes, det er super sjovt, også fordi at det jo helt klart er vores store interesse, det her med hi-fi, og for mig i hvert fald specielt sådan noget med hovedtelefoner. Så indtil videre, så ses vi.